Det vi får tit at vide, det er, at læreruddannelsen ikke bygger på en tung nok forskning. Den er ikke forskningsbaseret tung nok. Det vi kan gøre med Piers Dannelses forskning, det er at vise, hvor kompleks forskningen skal være, for at den er tung nok. Fordi når man siger, at den ikke er tung nok, så tænker man ofte på en ganske bestemt form for forskning. Men vi skal altså en bredde. Men det andet, det er jo, at når vi taler om forskningstyngde, så tænker vi også ofte i det institutionelle samarbejde, altså et samarbejde mellem universiteter og professionshøjskoler omkring læreruddannelsen. Og konferencen her er at samle disse interessenter, altså universitetsfolk og professionshøjskolefolk, og vise, at vi sammen kan bygge en tung forskning omkring læreruddannelsen.